Nu er det blevet tid til sporten. I aften er der håndbold på programmet. Det er Munkebo mod Tarp Porp i herre serie 1. Velkommen til sporten på Munkebo Lokal TV. Vi skal i aften se håndboldkampen mellem Munkebo og Tarp Porp i deres forening. Munkebo har inden kampen 10 point for 8 kampe og er nummer 4 i turneringen. Tarp Porp derimod ligger på 3. sidste pladsen med kun 5 point for 8 kampe. Her har vi Tarp Porps holdopstilling. Læg mærke til nummer 3, René Mose. En af deres bedste spillere. Munkebo stillede op uden den skadede Brian Jensen. Men ellers læg mærke til nummer 1 hos Munkebo, Hans Henrik Larsen. Også kaldet Mick, har spillet 250 kampe i dag. Kamp nummer 250, det er mange. Og så skal lige nævnes, at Jesper Nielsen, nummer 2, spiller sin afskedskamp for Munkebo. Han skal ind og være soldat. Og her får Mick overragt blomster. Og knuser Gitte Hansen, formanden for håndboldklubben. Der var noget tvivl inden kampen, om den overhovedet kunne gennemføres i det, at Tarp Porp ikke kunne stille hold. Hvilket er ret usædvanligt i en serie 1-kamp i håndbold. Men kort før tid lykkedes det deres målmand at dukke op, så de alligevel stillede hold. Her var det Allan Knudsen, der bragte Munkebo foran 1-0. Så er det Thomas Rasmussen, der øger til 3-0. Der var der spillet 6 minutter og 50 sekunder. Så er der straffe for René Mose mod Hans Henrik Larsen, men René Mose scorer sikkert på 250 kampjubilaren. Her er der spillet 10 minutter, og stillingen er 4-2 til Munkebo. Og det er Thomas Rasmussen. Ja, han udnytter faktisk sin meget ringe højde helt optimalt. Men de to hold fulgtes faktisk pænt ad i første halvleg. Der var ikke den store forskel. Her er det René Mose, der igen får scoret. Så er det Jesper Nielsen, der scorer. Og her har vi en god redning af Hans Henrik Larsen, der sætter et hurtigt Munkebo-angreb i gang. Det er Allan Knudsen, der får tilkendt sig et straffekast. Efter 17 minutter. Og Kenneth Andersen gør det sikkert til 9-6. Og det er René Kolde, som scorer. René Kolde, som spillede ganske glimrende i både forsvar og angreb. Og så skal vi se René Mose i gennembrud. Og han scorer svagt forsvarsspiller af Kasper Holm i denne situation. Og René Mose kan score ubesværet til 8-10. Og så en fejl af Hans Henrik Larsen, og René Mose udnytter det fremragende. Og så er det Heine Jørgensen, som kan slutte halvlejen af med en scoring til 12-10 for Munkebo. Ikke nogen komfortabel føring, men en føring, som var helt okay. Så er anden halvleg gået i gang. Det er Allan Knudsen, der forsøger sig i anden halvleg start. Og her får han så scoret til 13-10 efter 40 sekunder spil i anden halvleg. Og så var det ligesom om Munkebo trak fra. Her er det Allan Knudsen igen, der øger til 16-11. Og i anden halvleg havde Munkebos målmand på mål, der kom med nummer 12, Brian Pedersen, i stedet for Hans Henrik Larsen. Og her gjorde Jesper Nielsen det til 18-11. Så er det Thomas Rasmussen i gennembrudsforsøg, og der bliver begået straffekast på ham. Det er Kenneth Andersen, der for anden gang skal forsøge sig, og han scorer sikkert til 20-11. Men her i anden halvleg var det som om, at Munkebo trak stille og roligt fra. Og her er det René Kolde, der forsøger sig. Men i modangrebet
er det dog Tarporp, der får reduceret til 12-20 ved René Mose, nummer 3. Og her skal vi se, at Allan Knudsen gør det til 23-13 efter 16 minutter i anden halvleg. Men Munkebo fik nemmere og nemmere at spille, eftersom kræfterne slap op hos Tarborg-folkene. Her er det Thomas Rasmussen, der kan score. Og så får de brudt, og så skal vi se en helt fri Thomas Rasmussen lave en Anja Andersen bag om ryggen. Til stillingen 29-13 efter 22 minutter. Og her er det igen René Mose, der får reduceret for Tarporp. Og så gik det hele næsten op i leg for Tarporp. Og så er vi mod kampens afslutning, og her får vi kampens sidste mål til 35-17 til Munkebo ved nummer 9, Claus. Vi fik en snak med Munkebos træner efter kampen. Tillykke med sejren, Helge. Hvordan synes du, det gik? Jamen, jeg synes, at efter en utrolig, jeg vil sige dårlig halvleg, men en halvleg. Første halvleg, hvor vi kun fører med 2-0 i halvlegen, det er altså 12-10, som jeg på forhånd havde forberedt spillerne på, at det kunne blive en vanskelig kamp. Der må jeg nok sige, at jeg var lidt tosset, og de fik så en opsang i halvlegen. Jeg tror nok, det var et andet hold, vi så på banen i anden halvleg. Så er det nogen rolle, at det så ud til, at de ville trække holdet, inden jeg gik i gang? Ja, selvfølgelig betyder det noget, fordi vi var indstillet på at spille en showkamp. De skulle låne målmændene også, og de skulle låne et par spillere. Så vi sendte en lad på anholdsspillere hjem efter nogle tøj, og så vi kunne spille for publikums skyld. Og derfor så var vi ikke fuldt varmt op, og vi var ikke op. Vi havde godt nok haft oplægget inden, men lige optakten til, den var ikke god. Det var det. Hvordan synes du, at turneringen har formet sig indtil nu? Jamen, jeg må sige, at turneringen for Munkebos vedkommende, sådan som hele sæsonen har formet sig for os, så har den formet sig godt. Vi har sat nogle dumme point til mod Korup og Sanderum, vi har spillet to uafgjorte kampe, men vi hænger på i toppen endnu. Og den ene kamp, vi tabte til Gelsted Vestfyn, som ligger i toppen, vi taber med et mål hernede, det er nogle fejl fra vores side, at vi ender med at få to røde kort. Det kunne lige så godt have faldet til vores fordel. Så er der næste bykamp, det er den eneste, som jeg vil sige, hvor vi med rette har tabt på 6 mål. Det er faktisk den eneste kamp, jeg vil sige, at der har været dårligt for vores side. Resten det er sådan set bare kørt efter. Altså, nu har vi ikke vundet stort, men vi har vundet. Ja. Har I nogen forventninger om at blive tophold efter det, I laver i dag for eksempel? Vi har ikke nogen forventninger efter i dag. Altså oplægget fra sæsonstarten af har hele tiden været iblandt oprykkerne i C1. Men synes som sæsonen har formet sig, hvor vi har haft et par skader og et par langtidsskader, der har vi ikke været så mange til træning, så det er et spørgsmål om, vi måske har sat målet vel rigtig højt i forhold til det materiale, vi har. Men som det kører lige i øjeblikket, der er der absolut fremtid for Munkebo, også i Fynsø. I har en målmand i dag, der runder 250 kampe, hvilket han skal ønskes tillykke med. Hvor meget betydning har sådan en spiller for et hold som jeres? Sådan en som Mick, han er et naturligt samlepunkt omkring holdet, i og med at jeg samtidig er holdets ældste. Mick kan godt få holdet til at yde en ekstra indsats i forsvaret foran sig, ved at give dem nogle verbale skideballer, for at sige det ærligt. Og det er altid svært, sådan som i dag, at gå ind og spille en jubilæumskamp på 250, og så yde det optimale. Det ved vi alle sammen. Der ligger et helt andet pres på, om jeg tænker på nogle helt andre ting, end lige håndbolden. Og det er også derfor, jeg skifter ud ved halvlej. Og jeg mener, sådan en som Peiter, vi har jo en... Jeg har C1's to bedste målmænd. Det har jeg i de to Peiter og Mick. Der er ikke nogen, der kommer på højde med dem. Det er der ikke. Nu skal I ud og spille pokal. Ja, vi er nået femte runde i pokalturneringen igen i år. Og det sætter vi jo utroligt store forventninger til.
Nu har vi trukket Kerteminde, og det er ikke helt afgjort nu, men vi har trukket dem her på hjemmebane. Så jeg håber og tror på, at det kan blive en værdig afslutning på sæsonen, den sidste uge inden jul, hvor vi får det her ned til Munkebo her. Jeg håber, jeg kan arrangere det med Kerteminde, så det bliver den 16. tirsdag den 16. Det håber jeg virkelig. Og da Kerteminde ligger i Danmarks serien, der er jo ikke, der er to rækker imellem os. Og hvis vi er fantastisk heldige i det her, så der kan, alt kan ske i en lokalopgør, alt kan ske i en landspokalkamp. Vi er sejlet igennem og har vundet over to fynseriehold, så alt kan ske nu. Den førnævnte pokalkamp mellem Munkebo og Kerteminde spilles 11. december kl. 19.55 i Munkebohallen.